Sindet spiller os et pus. Og det gør det på den måde, at P står for personlighed, og U står for ubevidsthed, D står for drøm, og S står for søvngænger. Så lad mig prøve at forklare det. Når vi falder tilbage til et eller andet mønster, så kunne man jo spørge sig selv, hvem er det i virkeligheden, der falder tilbage? Og så vil folk selvfølgelig sige, men det er da mig. Men vi er ikke bare jeg eller mig. Vi har faktisk en personlighed, en ego-personlighed, som har mange forskellige sider. Så samtidig er det den lidt for flinke, samtidig er det den lidt for kantede, samtidig er det den utilstrækkelige, eller den tøse fornærmede, eller det sårede barn, eller den overansvarlige, eller den dømmende, eller den selvkritiske, eller noget af det andet, som jeg tror, vi kan genkende mange af de her. Det er sådan arketypiske former, arketypiske roller, som vi kan blive taget af. Altså, vi har alle sammen sådan en personlighed, som faktisk består af mange forskellige sider, eller mange forskellige dele. Jeg kalder det for former. Det vil sige, det er som om, vi tager form af noget. Altså, og folk, der kender os godt, de behøver bare kigge på os, når vi reagerer. Når vi falder ind i et eller andet mønster, de behøver bare, så kan de sige, nu bliver han offer igen, eller nu er hun lidt for pleasende igen, eller de kan se, så nu kommer fordømmelsen i os, eller lige nu, der har han det ikke så godt med sig selv, han har det ikke så godt med sin selvfølelse lige nu. Og hvorfor ved vores omgivelser, dem der kender os godt, hvorfor ved de det? Fordi vi rent faktisk tager form, også fysisk, skifter udseende, vi skifter mimik, vi skifter udtryk i øjnene, vi skifter kropsholdning, vores stemme, vores tonefald ændrer sig, vores vejrtrækning ændrer karakter. Det er som om, at vi former, helt ud i det fysiske, former vi os efter, hvad det er for et mønster, vi falder ind i. Hvad det er for et reaktionsmønster, vi har. Så mit svar er, hvis vi nu spørger os selv, hvem er det, der falder tilbage til gamle mønstre? Hvem er det, der i første instans reagerer? Mit svar er, det er en personlighedsside. Det er en bestemt side af personligheden. Men vi ved det ikke engang. Altså, vi aner det ikke. Vi er så taget af det. Det er ubevidst for os. Det er så u i pus. Det spiller også et pus. Så u i pus, det er ubevidsthed. Så vi er simpelthen ubevidste om, at vi er taget af mønstret. Selvfølgelig kan vi mærke, at vi reagerer. Vi kan mærke præstationsangsten, eller vi kan mærke jalousien, eller vi kan mærke sårigheden, eller vi kan mærke noget andet. Men vi er ubevidste om, hvad der i virkeligheden sætter den i gang. Altså, vi er ubevidste om, hvad det er for en side af vores personlighed, som har taget over, som vi er blevet indlejret i. Så lad os lige snakke lidt om, hvad ubevidsthed i det hele taget er for en størrelse. Helt enkelt, så kan man sige, at ubevidsthed, det er det, som vi ikke er opmærksomme på i øjeblikket. Hvis jeg nu for eksempel siger, at du er opmærksom, at du er bevidst om din højre store tå lige nu, så var du formodentlig ikke opmærksom på din højre store tå. Det vil sige, at din højre store tå var en del af det ubevidste lige før. Ikke også? Så det vil sige, at det kan lynhurtigt ændre sig. Det er ikke sådan, at vi har et ubevidste, altså som en bestemt mekanisme inde i os. Det ubevidsthed er simpelthen bare det, vi ikke er opmærksomme på. Måske fordi vi er fortrængt det, måske fordi vi er så identificeret, måske er det fordi vi at der er noget, vi ikke har opdaget endnu, måske har vi projiceret det ud på omgivelserne og så videre. Måske er det bare noget fuldstændig almindeligt menneskeligt, som er så almindeligt, så vi ikke kan se skoven på bare træer. Så jeg har ligesom defineret fem slags ubevidsthed, skal jeg prøve at se her. Og noget af det er selvfølgelig lånt det fjerde, det er fra Jung og integral filosofi. Nu tror jeg, vi har den der.
Så jeg opererer med fem slags ubevidsthed. Der er det almindelige fortrængte ubevidste. Det kender vi alle sammen fra vores sådan psykologiske barnelærdom. Ikke? Også med, altså det er alt det, vi har skubbet ind under gulvtæppet i løbet af livet. De forbudte følelser, impulser, og seksualitet og hvad der nu ellers er ubehagelige, traumatiske erindringer. Det er blevet fortrængt. Så det vil sige, det har vi ligesom lagt ind i kroniske muskelpansringer i cellerne og så videre, så det ligger ligesom, det er fortrængt, og derfor er vi ikke opmærksomme på det. Det lykkedes også at fortrænge det. Så. Og den anden form for, og det relaterer jeg primært til kroppen, som I kan se, den røde trekant, den repræsenterer kroppen i den her 5D-model. Og så har vi det indlejrede ubevidste, det vil jeg lige slutte med, så nu nævner jeg det bare. Det hører til sindet primært, som ligger som den gule trekant, der overlapper. Så har vi det emergente ubevidste, det vil sige det, der ligesom dukker op. Det er i virkeligheden vores potentiale, vores muligheder, alt det, som vi ikke har realiseret endnu. Så emergens betyder noget, der dukker frem, eller noget, der toner frem. Altså selv det er i virkeligheden ikke så svært at bevidstgøre. Vi skal bare have en anledning til det. Så har vi så det, jeg kalder for det projektive ubevidste. Det vil sige, det er der, hvor vi ikke er opmærksom på alle de ting fra vores eget indre, som vi tillægger andre mennesker. Altså hvordan vi tolker dem ud fra vores fortid og ud fra vores forestilling osv. Så vi overfører vores egne følelser og tanker og tilbøjeligheder og karaktertræk og så videre på andre mennesker. Og det er vi typisk meget ubevidste om. Når vi tænker, at en person er en idiot, så tror vi så altså, som regel på det, så tænker vi ikke, at det er bare en projektion, jeg har lige nu, medmindre vi har arbejdet rigtig meget med os selv. Og så har vi endelig det kollektive ubevidste, som Jung snakkede om, som ligesom er et upersonligt, sådan almindt menneskeligt reservoir af forskellige almindt menneskelige træk og fænomener og roller, og så arketyperne ligger i det kollektive ubevidste. Så det her, det er de forskellige former for ubevidsthed. Lad mig lige nævne nogle af dem igen. Det fortrængte ubevidste, det kan vi relativt nemt arbejde med hos en psykoterapeut for eksempel, eller hos en god, dybt arbejdende coach. Så kan vi igennem for eksempel ved at forstærke nogle ubevidste kropslige reaktioner, så kan vi bevidstgøre noget, som ellers ligger fortrængt, eller ved at lave en tegning hos en psykoterapeut, så pludselig så finder man ud af, at vores psyke er som åbne bøger. Vi kan ikke lade være med at tegne vores ressourcer, og vi kan ikke lade være med at tegne vores fortrængning og vores forhold til andre mennesker osv. Selv en simpel tegning, som vi har lavet på 10 minutter. Så man kan bruge forskellige former for rollespil, og jeg ved ikke hvad. Så for at bevidstgøre det fortrængte ubevidste. Så, og så kommer der jo typisk følelser og op og noget historie og nogle ting, man begynder at kunne forstå. Så springer jeg lige op til, jeg slår den lige til igen der, så springer vi lige op til den blå trekant der med ånd. Så. Og her, der har vi det emergente ubevidste, og det er vores potentiale. Og i mit regi er det først og fremmest vores spirituelle potentiale, det vil sige vores potentiale for nærvær, for empati, for kærlighed, for intuition, for altså man kan sige for ligesom nogle dybere eller højere værdier og kvaliteter i vores indre. Og det projektive og ubevidste, det er jo så som sagt de her ting, vi overfører på omgivelserne. Det kan man også lave forskellige arbejde med at kaste lys på skyggen og så videre, og så finder man ud af det. Arketyperne arbejder vi under alle omstændigheder med. Men lad os vende tilbage til det indlejrede ubevidste, som er repræsenteret igen ved den gule trekant over til venstre, sindet. Der står også identifikation.
Det vil sige, at vi er ubevidste om, hvad vi er identificeret med fra øjeblik til øjeblik. Det vil sige, at vi er taget af et bestemt mønster. Når jeg for eksempel bliver tøse fornærmet, så føler jeg mig måske såret eller krænket eller ikke respekteret eller overset eller hvad det nu måtte være. Jeg ved ikke, at jeg er gået ind i en bestemt side af min personlighed. Jeg tænker, det er jo mig, der er såret. Eller hvis jeg igen, hvis jeg bliver selvkritisk, så jeg tror jo på det. Altså jeg tror jo på, at jeg er uværdig eller forkert eller ikke god nok. Altså når folk bliver taget af deres mønstre, så har de det med at tro på det. Det er som om, at de bliver til den rolle, som de bliver til den reaktion, de går ind i. Og det er det første svar på, hvorfor vi falder tilbage til gamle mønstre. Det er fordi, vi er ubevidste om, at vi går i form. Altså at vi bliver til offeret eller den uværdige. Eller, altså, hvilket jo slet ikke er, hvem vi dybest set er. Lad os lige illustrere det lidt mere. Jeg talte før om, at PUDS, P-U-D-S, det består også af et D, som står for drøm. Det er som om, at når vi bliver taget af et bestemt reaktionsmønster, af en bestemt form, en bestemt side af os selv, som reagerer følelsesmæssigt kraftigt, så er det netop som om, at vi er faldet i søvn ind i en drøm eller i en trance. Og det vil sige, at når vi for eksempel ligger og drømmer, eller tror vi på det? Ja, det gør vi da. Altså, også i et omfang, hvor vi kan vågne med sved på panden, med mareridt. Hvad jeg har oplevet nogle gange, for eksempel en gang, hvor jeg i de fleste af jer ved, at jeg ser ikke så godt, for at sige det mildt, og det har jeg ikke gjort de sidste 50 år, jeg er 66 i talende stund. Så på et tidspunkt fik jeg en førerhund, og jeg fik en fantastisk, skøn, hvid slædehund, en samoyede, som jeg var ekstremt glad for. Bjørn hed han. Og jeg var så glad for Bjørn, så han sov ved siden af min seng om natten. Og så en nat, nogle måneder efter jeg havde fået ham, måske nogle uger, så har jeg en drøm. Og jeg drømmer, at det pludselig ringer på døren, og udenfor der står der to repræsentanter for Dansk Blindesamfund. Det er dem der formelt ejer hundene, så man ikke bare kan sælge dem, hvis man mangler penge. Så i min drøm, der står der to repræsentanter, de siger, at det var en fejl, jeg har fået Bjørn, min fantastisk smukke, dejlige, skønne bamse af en slædehund. Så de vil gerne have ham tilbage igen. Og jeg bliver selvfølgelig oprørt i drømmen, fordi jeg er i drømmen, jeg er i drømmejeget, jeg tror på det, jeg er så taget af det, jeg tror på det. Så jeg argumenterer med dem, og det hjælper ikke engang, at de har taget en erstatningshund med til mig, som de vil give mig i stedet for, en kongepudel. Og jeg har ikke noget mod kongepudler, men jeg vil altså ikke bytte. Så jeg bliver vred, og jeg bliver urolig, og jeg bliver fortørnet, og så pludselig, så finder jeg en løsning, åbenbart, på dilemmaet. Jeg kan simpelthen ikke løse det i drømmen, fordi de er meget insisterende. Men løsningen er, at jeg vågner. Og jeg vågner med et sæt, og jeg sætter mig op i sengen, og jeg har sved på panden, og jeg er hjertebanken. Så meget var jeg inde i drømmen, og sådan helt refleksmæssigt, så bøjer jeg mig lige ned ved siden af sengen, for at mærke, om Bjørn har fået krøller. om det stadigvæk er ham, der ligger ved siden af min seng. Og så må jeg grine lidt af mig selv, så må jeg smile lidt af mig selv. Fordi jeg sidder i mit soveværelse, jeg har stadigvæk den samme hund. Det var bare en drøm. Og sådan får vi det også, hvis vi reelt vågner op fra et gammelt reaktionsmønster. Hvis vi reelt opdager, det mønster, det kom fra en bestemt side af mig, som jeg har været taget af ubevidst. Jeg har været indlejret ubevidst. Jeg har været et indlejret ubevidste. Hver gang jeg har reageret på den der måde, det er en bestemt side af mig, som har taget over. Jeg er på en måde gået ind i en drøm.
Når vi ikke kun erkender det intellektuelt og forstår, hvornår i vores barndom det stammer og fra og så videre, men vi reelt opdager det og kan se det, så smiler vi os selv. Der er ingen selvkritik. Der er ikke nogen, ej, hvor er du dum. Altså, det er mere sådan en kærlig overbærenhed over, at vi har siddet fast i det. Og faktisk også lidt medfølelse, at man har siddet fast i sådan et vågent mareridt i så mange år. Det vågne mareridt er ikke god nok og utilstrækkelig, og hvad ved jeg. Når vi bliver taget af et mønster, falder tilbage til sådan et gammelt mønster, jamen så er det klart, at så handler vi også derudfra. Det er ligesom om, vi går i søvne. Fordi vi reagerer jo på andre mennesker, vi siger jo noget til andre mennesker, eller vi trækker os fra andre mennesker, eller vi gør dumme ting, eller vi siger ting, vi ikke burde sige, eller vi som bare ødelægger stemningen, eller vi opfører os jaloux, eller på en måde, som bare får den anden til at trække sig, eller hvad det nu måtte være. Ikke? Også det er jo det rene søvngængeri, fordi vi befinder os i virkeligheden i et vågent mareridt. Jeg har en god ven, Claus hedder han. Han er god til rigtig, rigtig mange ting. En fantastisk fyr. Men en af de ting, som han er rigtig god til, det er at gå i søvne. Han formår faktisk at stå op og gå nedenunder og tage og forberede noget mad i køleskabet og spise det og gå i seng igen, uden at opdage det. Altså, uden at vågne faktisk. Og så blev han træt af det, fordi på et tidspunkt så faldt han faktisk ned ad trapperne, fordi jeg sovede også på første sal, så faldt han ned ad trapperne og slog sig. Ikke? Og så, og det var et mirakel, at han ikke kom alvorligt til skade. Og så tænkte han, at nu måtte han hellere gøre noget, så han ikke risikerede det igen. Så han låste soveværelset indefra, og så lagde han nøglen op på et skab, så var han sikker på, at så ville han ikke kunne gå i søvne ned i køkkenet og så videre. Men tænker jeg, altså han var i stand til i søvne at finde nøglen og låse op og gå ned nedenunder og spise noget natmad og gå op og sove igen uden at opdage det. Ikke også? Og sådan er det med os alle sammen. Ikke også? Vi er i stand til de mest fantastiske ting, og vi er ovenikøbet i stand til at rationalisere eller bortforklare vores egne reaktioner. Ikke også? For det er også en af sindets tilbøjeligheder.